Jamen sådan for formålet med det her projekt, det er jo, at vi udvikler vores egne talenter fra Ajax til vores første hold. Og så har vi også et overordnet mål om at skabe spillere, der kan begå sig både på sådan national elite-niveau, men også international elite-niveau. Og der kan man sige, at når Mathias Albrechtsen, som er cheftræner på vores første hold, og jeg står her som assistenttræner, står og varetager vores morgentræning, så er vejen og koblingen til vores første divisionshold jo relativt kort for de her unge mennesker. Vi har en enkelt spiller, som er integreret i vores førsteholdstrup, som træner med, og så har vi haft 3-4 spillere af vores AKS-spillere, som har været med på vores første divisionstræning. Så nogle af de elementer, som vi arbejder med på første divisionshold, og vi kan se fra det nationale elite-niveau, så prøver vi sådan at implementere og videreføre til de her unge talenter. Hvis man nu er ung, ambitiøs håndboldspiller i København, hvorfor skal man så vælge AKS? Det skal man jo gøre, fordi at det er en god mulighed for at komme i et koordineret morgentræningstilbud, hvor at man har mulighed for at få op til 4 gange til morgentræning, hvoraf som minimum en af dem er i hallen, hvor man har mulighed for at arbejde med tekniske elementer, som man har brug for at udvikle sig som håndboldspiller. Vi har meget fokus på sådan teknisk træning, individuelle positionsspecifikke øvelser, som gør, at man har mulighed for at lægge på og få en masse gentagelser på nogle af de ting, som er lidt sværere at få implementeret i sin holdtræning.